Goddag alle sammen, og velkommen til den her video. I den her video, der det er bare lige sådan en lille hurtig commentate video, hvor jeg bare lige speaker ind over. Det er en lille informationsvideo angående en ny kanal, jeg har lavet. Jeg laver stadig video på den her kanal, selvfølgelig. Men jeg har lavet en mere kanal, hvor jeg vil lave sådan nogle daglige vlogs, som I kan gå ind og tjekke ud. Der kommer nogen op i løbet af påskeferien. Nej, det er ikke påskeferien, det er vinterferien, undskyld. Så ja, der vil der komme sådan nogle videoer op, og og så nogle andre ferier, og så på nogle andre tidspunkter, hvor jeg skal et eller andet. For eksempel hvis jeg skal til LAN på et eller andet tidspunkt, eller hvad ved jeg. Så ja, det vil simpelthen komme op på den kanal, og hvis jeg kommer til at møde nogle af mine YouTube-venner og sådan lidt. Hvis I måske kan høre, jeg ved det ikke, men jeg har prøvet at lege rigtig meget med min mikrofon, prøve at få den bedste indstilling som overhovedet muligt, eller som jeg kunne overhovedet muligt. Der burde ikke være lige så meget støj på, som der plejer at være, når jeg sidder bare og optog, du ved, de der tss-agtige lyde. Hvis I ser min Ask Me, så ved I godt, hvad jeg snakker om. Der er der rigtig meget af det. Jeg har prøvet at skrue op og skrue ned og alt muligt. Nu prøver jeg at se med det her. Se om det bliver godt nok. Smækker den op, og så må det være det. Men det er faktisk mest til den kanal der. Vær venlig at gå ind og tjekke den ud, hvis I gerne vil se nogle dejlige, hold kæft, daglige vlogs fra mig. Så kan I gå ind og tjekke dem ud. Så ja. Ja, så det kan I gå ind og tjekke ud, og så ses vi sgu bare på en anden video. Det hedder det ikke. I en anden video, tror jeg det hedder. Nå, fuck det. Vi ses i hvert fald, håber jeg, hvis der. Så ja, vi ses alle sammen. Husk at like alt det lort der, hvis I har lyst til det. Ellers så må I bare fortsætte med en god ferie. Og så ses vi. Farveler.